Nu stiller vi om til dronningens nytårstale. Kære børn, unge, voksne og lige så ældre. I dag er ikke i går, og i dag er ikke i morgen. I dag er i dag. Og i dag er en dag, hvor vi alle mødes. Børn og unge, voksne og ældre. Vi mødes alle. Tilbringer en aften med vores kære, vi sent vil glemme. Dette er en aften, hvor vi sammen ser tilbage på de både gode og dårlige øjeblikke i 2013. Det er meget forskelligt fra person til person, hvordan året har forløbet. Måske har nogen fået et ar på sjælen, og andre har fløjet lidt igennem. For eksempel de udsendte, de har været et hårdt år igennem. Vi herhjemme i Danmark kan nok ikke engang sætte os ind i deres hverdag. Tænk at skulle undvære sin familie herhjemme. Prøv at tænke på de efterladte familier, som skal leve med savnet. Andre har ikke engang denne familie. Den skal vi også tænke på i disse glædelige tider. Også denne aften skal vi tænke på dem, som denne aften arbejder for vores fælles tryghed. Prinskemalen og jeg ser også glædeligt tilbage på de mange gode stunder, vi har tilbragt på både Grønland og Færøerne, og det er jeg sikker på, at vi også vil få i det nye år. Gud bevare Danmark. Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.